Jamen, jeg kan mærke det allerede, når vi starter hjemme fra mærke det også. Ja. Jamen, jeg ved ikke, om det er alt det tider med en tidspunkt. Ja, ja, ja. Måske. Ja. Jeg skal lige varme så op, kan jeg mærke. Ja. Det er et eller andet. Jeg tager det stille og roligt. Ja, det er det. Jeg har været på en sejltur engang med min mor.